Caravel Air Artica-serien kom sidste år, og den blev rigtig populær. Sidste år var der kun 2 modeller, men her til sæson 2019 er der faktisk hele 6 modeller i serien nu. Så der er altså noget for enhver smag. Den vi står foran her, Caravel Air Artica 450, det er en enkeltsengsvogn, og den har 2 store enkeltsenge. Og når man kigger på de enkeltsenge, så er de meget brede, og når man løfter op, så er der altså rigtig god opbevaringsplads nedenunder også. En ting, der også er værd at bemærke, det er, at det er faktisk metalrammer, der er nedenunder sengen. Det er ikke trærammer, det er metalrammer. Så det er altså gode, solide senge, der kan holde i mange år. Enkeltsengene har også elevationshovedgærer, så hvis man vil sidde og læse i sengen, så er det også en mulighed. Dermed følger også et lamelbund, som man kan lægge imellem de 2 enkeltsenge. Så hvis man ønsker en stor king-size seng der i forenden af vognen, så kan det også lade sig gøre. Der er en meget smart detalje imellem sengene, og det er en lille låge, man lige kan åbne, så man har god adgang til rummet nede imellem de 2 enkeltsenge. Midt i vognen har vi køkkenet, og i køkkenet er der XL Freeze køleskab. Og det er altså Caravel Airs rigtig smarte skuffekøleskab. Det er et kompressorkøleskab, og det fungerer præcis som det køleskab, du har derhjemme. Jeg synes, det er rigtig smart med et skuffekøleskab, for du trækker ud, og så kigger du ned, og så kan du altså se og få et godt overblik over, hvad du egentlig har på køl. Det gør det også, det er nemt at få tingene ned i, og det gør også, at tingene ikke falder ud af køleskabet under transporten. På den anden side har vi toilet og baderummet, og der er også godt med opbevaringsplads der. Hvis man kigger på sidegruppen, der er bag i vognen, så er det en rigtig stor sidegruppe, så der er masser af plads. Og den kan selvfølgelig også reddes op til ekstra opredning, hvis man har børnebørn eller børn eller venner med. Samtidig skal man bemærke farverne inde i vognen, fordi de er rigtig flotte. De er nøje afstemt i de her jordnuancer med det lyse, så det giver et skandinavisk look. Hønnerne er kvalitetshønner, så de vil også holde i mange år. Og der medfølger selvfølgelig pyntepuder, så det ser rigtig pænt ud. Madrasserne i sengene er også kvalitetsmadrasser. Det er komfortmadrasser, der kan holde i mange år. Der er masser af indirekte lys, der er spotlights, der er USB-stik til opladning af forskellige elektroniske mobildevices, eller hvad man nu måtte have. Så at det er en tip-top moderne campingvogn. Man skal lige bemærke på den model, der står lige her, det er en udstillingsmodel, og der er ikke gardiner i, men det er der selvfølgelig, når den kommer ud i forretningen. Og nu når vi taler om gardiner, så har den de der smarte rullegardiner, som lukker nedefra og op. Så det vil sige, at man slipper for den lysstribe, der kan være meget generende om natten. Articans udvendige design er også nyt. Den har fået det her afrundede design, som adskiller sig fra næsten alle andre serier inden for Caravel Air. Artica-serien er opbygget af GAP, sider, front, tag og bagende. Det vil sige, at den er meget modstandsdygtig over for ydre påvirkninger. Den har rammevinduer, og det har den netop også fordi, at opbygningen af det her IAP, som er et helt nyt system, som kom sidste år. IAP er opbygget næsten uden træ, og det giver en rigtig god isolationsevne, plus det gør, at det er meget modstandsdygtigt over for fugt, hvilket også gør, at der er 7 års tæthedsgaranti på de vogne her. Artica-serien kommer som standard med støddæmpere, med slingerkobling og alt det tekniske, der skal til for at give en behagelig kørsel. Når man kigger på udvendigt også, så har den store lasteluer ind til de forskellige opbevaringsrum, der er under sengen. Det gør også, at man nemt kan få sine campingmøbler ud og ind. Artica-serien er også forberedt til aircondition og forberedt til cykelholdere bagpå. Artica 450 er rejsevogn for de 2, der elsker god komfort og som måske også gerne vil have nogle børnebørn med en gang imellem.